Nej, det er ikke speedrun. Jeg kan slet ikke huske spillet så godt, at jeg vil kunne speedrun det overhovedet. Slet ikke med controller, det går ikke. Åh, lækker nok, jeg får HP igen her. Jeg tager i hvert fald lige at spille Manhunt her, indtil jeg kommer over til de næste bøller. Så tager vi den hvide. Den har vi ikke set nu. When you fall, you make noise. Do you fat? Hell, I should learn. The more the merrier! Oh! Run all oh. you want! Kan man trykke på de to knapper, eller hvad? Det går sgu ikke. Jeg forstår det satanedeme ikke. Jeg får kun lov til at slå én gang. Det er firkant og kryds hele tiden, eller hvad? Hvad er det her? Det er lige vel ikke læs. Så havde vi en anden vej her. Nothing. Ikke noget grineren her. Nope. Jo! Jo! Je! Yeah. Jo! Kom her. The more the merrier. Kom. Nej! Come out, wherever you are. Åh, oh, det var da heldigt! Så er vi her igen. Åh. Oh. Stop. Yes, det ved jeg godt, man kan. Stop lige. Hallo. Så. Hold nu op. Hvad, han kommer ikke? Han hører det ikke! Ej, come on. Ah, det var med vilje! I'm beat, man! Woo! Batter up, motherfucker! Så det her bat her, det er nok det, der gør mest skade, kan jeg forestille mig. Det er det, den skrev tidligere også. Vi tager lige hurtigt forbi de her hurtigt boxer. Så skal jeg nok lige finde noget andet. Åh! Oh. Bricks and all other lures are yellow items. That's correct, motherfucker. I'm gonna fuck you over real good. Aww. Jo, oh, der kommer han. Når man hugger deres hoveder af, så kan man bruge det til at lure dem. Do it. I'm gonna get this asshole. I guess not. Yes! Jeg kan ikke huske, om det er her i, eller om det er i toren. Der er nogen af jer, der kan, hvor det er, at man har mulighed for at smide dem ned i kloakkerne. Jeg vil lige prøve det her. Hold nu op! Okay, I'll check it out. Virkelig? You what? Pis. Jeg vil have lavet den der, som I kan se, hvis man gør sådan her. Op ad væggen. Så slå ud efter ham. Det kan jeg sgu ikke lige lov til. Lige se, hvad det gør. Det slår dem helt ud, eller om det bare starter et fight. Når de hopper ind i hovedet på mig. Det synes jeg er tarveligt. Come on. Wherever you are, show up here, show up some other place. Just do it soon. Hvad han ønsker, skal han få. Hello, motherfucker. Nice crossbar. Crossbar, you got there, man. Ups. Jeg elsker det bare sådan en lille hurtig stik. Det kan de sgu ikke lide. Mmm. Åh, oh, der kommer sgu det en. Der er to svin. Vi tager dem begge her, kom så! You like this,
that bastard! I regret everything! At least try to fight back. I can see you, you pile of chicken shit. It don't have to be difficult. I can make it quick for you. Shifty shit. Miss with the banner, Mr. Sidder Gamer. Jeg har gulderbukser på, G. Det er tricket. Fuld kommando. Hvad er det, jeg har her? Fuld kommando. I tell you what, my boy. Hvor fanden løb han hen, ham anden der? Kan han hoppe op og ned? Kan han hoppe op og ned? Det her, det er jo unfucking fair. I know you're around here somewhere, you rat bastard. Ja, sådan cirka lige under, eller kan du fatte det? Hey. Okay, shit. Here's the cavalry. Kom. I only hope you're playing with these guys. He's in the shadows. Ej, så skulle du ind. Ooh-wee, I got your scent. Kom. Hey, asshole, kom. I see you. Kom. Kom. Følg mig. Kom. Hvor blev jeg af? Hvor blev jeg af? Riding like a pussy. A little scaredy cat. Ja, ja, men jeg er den smarte marker. Fatter du det? Hvor du? Han ser mig nu, han ser mig nu. OA svin. Den græd Odense asshole. You know. Somewhere. Pisser i bukserne. Bag dig! Så lækkert. Og det er ikke det spil, som blev bandet for at være for voldelig. Jo, og jeg kan simpelthen ikke forstå det. For voldelig. Alt er jo selvforsvar. Så har vi et spil som GTA, du ved ikke, hvor der er, du bare helt casual kan få lov til at køre folk ned, som ingen ikke fortjener det. Men det gør alle de her svin. Der er jo ikke nogen her, der ikke fortjener at blive nakket. Hvad var det? Come on. Keep it sharp. Jeg er hernede, makker. Kom, så kommer det sammen, så kommer jeg derovre. Okay. You blown it, you fucking freak. Face it, wherever you hold up, we're gonna get you. Ikke vent der, ikke vent der. Ja! Her kommer jeg, James Earl! Yay! Åh, luk mig lige ud. Kom! Og det var det. Så nu sker noget. Og det var vist Hooded Gang. Nu blev vi smækket over til et nyt sted. Jeg fik da 3 stjerner på style points.